Det første vi skal er at lave en magisk ring. Så jeg tager det garn, der skal være inde i midten af firkanten. Og lægger den hen over 2 fingre her. Så fører jeg garnenden bagom og foran. Holder den lige fast derovre med den finger, så den ligesom krydser her over fingrene. Så tager man sin hæklenål, vender fingrene om og fører hæklenålen ind under den første lykke, griber fat om den næste lykke og hiver den lige så langsomt og forsigtigt ud her. Og ligesom drejer nålen en lille smule. Så tager man lige fat med sine fingre her, for lige at sørge for, at den der lykke bliver på hæklenålen. Og så laver vi en enkelt luftmaske for at ligesom sikre den her magiske cirkel. Og det gør vi, det er lidt tricky første gang det her. Ligesom sørge for, at der stadigvæk er en lykke på hæklenålen. Så slår vi garnet om nålen. Jeg fik lige strammet lidt. Slår garnet om nålen og trækker den ud igen. Nu er der en luftmaske på, og vi har en magisk ring her. Nu da vi har lavet vores magiske ring, skal vi til at hækle den første rigtige omgang, hvor vi skal hækle den gule midt i blomsten. Altså den her del. Den skal bestå af 12 stangmasker, men ligesom du også vil se det tilfælde i de kommende runder, så starter den første maske i runden, det er sådan set en erstatningsmaske. Så i stedet for en rigtig stangmaske, så laver vi 3 luftmasker. Vi har allerede lavet 1, da vi sikrede den magiske ring, så vi laver bare lige 2 mere. 1, 2. Det tæller som den første stangmaske ud af de i alt 12. Så nu laver jeg 11 stangmasker, og jeg viser langsomt, hvordan jeg gør det. Når man skal lave en stangmaske, slår man først garnet en gang rundt om nålen. Så stikker vi det ind i den magiske ring her, fanger garnet, fører det ud igen, så vi nu har 3 lykker på nålen i alt. Så slår vi garnet om nålen og fører det igennem de første 2 lykker. Den drillede lidt med en lille snor her, det kan den godt gøre en gang imellem. Sådan. Og så slår vi garnet om igen og tager igennem de næste 2 lykker. Nu har vi 2 stangmasker. Jeg viser det igen. Garn om nålen, ind i cirklen, eller ringen der, og fange garnet. Før det ud. Så slår vi garn om nålen, og tager det igennem de første 2 lykker. Og garn om nålen, og igennem de næste 2 lykker. Vi slår garn om, fører det ind i ringen, fanger garnet og fører det ud. Så er det garn om nålen og igennem de første 2 lykker. Garn om nålen og igennem de næste 2. Det kan være lidt svært at tælle, hvor mange masker man har lavet, fordi det ser lidt knudret ud. Men du kan se, der er 1. Sådan en lang vertikal ting. Jeg kan lige pege med saksen. Det her er 1 stangmaske. Der er der også 1. Der er der også 1. Og så den sidste ser lidt anderledes ud, fordi det er bare 3 luftmasker. Så nu er der 4, og der skal være 12 i alt. Så jeg laver de resterende, og så vender jeg tilbage herover og viser, hvordan man lukker den her omgang. Nu har jeg lavet 12 stangmasker. Det vil sige, at den første det er den, der bare er 3 luftmasker, men det tæller som en stangmaske. Og nu ser du, hvorfor det hedder en magisk ring, fordi man kan nemlig trække i den korte snor, og så samle det til en cirkel. Så den trækker bare i, indtil det bliver helt tæt. Sådan. Så for lige at afslutte den her runde helt, skal vi stikke nålen ind i den øverste af de 3 luftmasker, vi lavede til at begynde med. Og det der lille
lille V, du ser der. Så du stikker nålen ind i et lille V, fanger garnet og fører det ud igennem, og så fører det igennem den lykke, du allerede har på nålen. Og så skal vi sådan set bare lige klippe af her. Der må gerne lige være sådan lidt centimeter af gear i, som kan hæfte. Og så trækker vi bare snoren igennem. Man kan altid efterstramme lidt på den første snor på bagsiden. Det ser sådan ud. Nu har vi lavet midten af blomsten. Nu skal vi til at lave de hvide blomsterblade, og det gør vi således. Vi finder vores lille gule midte frem, og på den her skal vi nu lave 12 blomsterblade, ligesom vi før havde 12 stangmasker. Og hvert blomsterblad skal hækles ind i en af de foregående masker. Så man kan sige, når der går en maske sådan vertikalt her, så kan man også se, at der er sådan en V-formet bue der på toppen. Og det er det hul lige ind under buen der, at vi skal hækle. Nogle gange, hvis man har lavet nogle masker lidt løsere, som jeg for eksempel har her, så kan det se ud som om, der både er et hul deroppe og et hul dernede. Men det er altså det øverste hul, vi skal stikke nålen ind i. Og vi begynder bare med den. Så du tager dit andet garn og stikker nålen ind der, hvor vi begyndte. Fanger garnet på bagsiden. Det kan nogle gange være lidt tricky. Og så trækker du det bare igennem. De her blade, de skal egentlig lave sådan noget, der hedder uafsluttede dobbeltstangmasker. Men ligesom før, så er den allerførste maske en erstatningsmaske. Så vi skal i det her tilfælde faktisk bare lave 3 luftmasker, som den allerførste. Dem kender vi godt, det er garnet om, og igennem lykken, garnet om, og igennem lykken, garnet om, og igennem lykken. Så har vi 3 luftmasker her, og det tæller som vores første uafsluttede dobbeltstangmaske, som de andre skal være. Der skal hele vejen rundt i hver af de her buer laves 3 uafsluttede dobbeltstangmasker. Nu har vi lavet en, der tæller som en, så nu skal vi lave 2 mere. Og det gør man sådan her. De almindelige stangmasker, der slår vi jo garnet 1 gang rundt om. Men når den nu skal være dobbelt, så skal vi have den 2 gange rundt om. Så vi slår garnet 2 gange rundt om, og stikker ind i det samme hul, hvor du lige har været. Fanger garnet, og trækker det ned ud. Det går til at rode ud, men det skal nok blive pænere, når vi kommer lidt af sted. Nu har vi 4 lykker her, og så slår du garnet om og trækker igennem de første 2, og garnet om og igennem de næste 2. Og hvis det så havde været en helt dobbelt stangmaske, så havde vi gjort det 1 gang til, men det gør vi ikke nu, fordi den skal være uafsluttet. Så vi begynder på den næste uafsluttede. Det er 1, 2 gange rundt om nålen, ind i den samme bue, fange garnet og føre det med ud. Nu har vi en masse lykker her på nålen, og igen så slår vi garnet om og fører det igennem 1, 2, 2 lykker, og en gang til, garnet om igennem 1, 2 lykker. Og nu hvor vi har 3 lykker, eller 3 masker, som det er meningen, vi skal have i hver bue, så skal vi afslutte den. Så nu slår vi garnet om og fører igennem alle 3. Det er sådan set det første blad. Det ser en lille smule løst ud hernede med den hvide snor her. Det er bare fordi, det er den allerførste, vi lige har lavet. Det skal du ikke tænke på.
Så laver vi 2 luftmasker, før vi er klar til at lave det næste blad. 1, 2. Så skal man lige sørge for, at man får hæklet det rigtige sted. Og lige her i begyndelsen er det lidt sværere, fordi vi ligesom samlede 2 masker på forrige runde, og det kan se lidt rodet ud. Som sagt kan det se lidt anderledes ud lige de første par blade, fordi det er lige omkring der, hvor vi samlede 2 masker på den forrige runde. Men det næste sted, vi skal ind, det er mellem den og den maske, heroppe øverst. Og du kan ligesom se, der er den lille bue deroppe. Så jeg slår garnet 2 gange rundt om nålen, fordi vi skal lave de her uafsluttede dobbelt stangmasker. Og så stikker jeg den ind. Ja, det viste jeg ikke lige så godt. Jeg har garnet 2 gange rundt om, og så stikker jeg den ind i det øverste af de her huller. Og man skal bare lige sørge for, at man får hele vevet med. Nogle gange så er der lidt på bagsiden. Fanger garnet og trækker det igennem. Så slår jeg om og igennem 2 løkker. Slår om og igennem 2 løkker. Det var en uafsluttet dobbeltstangmaske. Denne gang vil du se, at der er en løkke på nålen i forvejen for den forrige, og det er ligesom det skal være. Du skal lave 2 mere af dem. Jeg slår garnet 2 gange om nålen, stikker ind i den samme bue, fanger garnet, fører det med ud, slår garnet om og fører det igennem 1, 2, slår garnet om og fører det igennem 1, 2 buer. Det kan vi 1 gang til. 2 gange rundt om, ind i buen, fang garnet og før det igennem, slå garnet om, før det igennem 1, 2, slå garnet om, før det igennem 1, 2 lykker. Den her gang har vi altså 4 lykker i alt til sidst, og det er fordi vi har en lykke fra det foregående blad. Nu skal vi afslutte det her blad, så vi slår garnet om en sidste gang og trækker det igennem alle lykker på nålen. Sådan. Og igen laver vi 2 luftmasker for at blive klar til det næste. Nu har vi 2 blade, det ser sådan her ud. Og du skal ikke være bekymret, hvis der kommer lidt sådan nogle større mellemrum. Det gør det nogle gange, mens vi arbejder rundt, fordi man hiver lidt i det. Men når der kommer blade hele vejen rundt, så kommer det til at jævne sig ud. Så jeg viser et blad mere, og så laver jeg ellers de resterende 12, eller de resterende 10, og møder dig herinde. Men sidste omgang. 2 gange rundt om, og ind i den øverste bue. Træk garnet med ud. Slå om og igennem 1, 2. Slå om og igennem 1, 2. 2 gange rundt om. Ind i den samme bue. Garnet rundt om og ud. Slå garnet om gennem 1, 2. Garnet om og gennem 1, 2. Sidste gang. 2 gange rundt om nålen. Ind i buen. Fang garnet og før det med ud. En gang rundt om nålen og så 1, 2. Slå rundt om nålen og før det igennem 1, 2. Og nu afslutter vi hele det her blad. Sådan. Slutter af med 2 luftmasker. Så er vi klar til at lave det næste blad. Næste blad skal så laves i den der. Sådan fortsætter man hele vejen rundt, indtil der er 12 i alt, og vi mødes herover. Nu har jeg hæklet i alt 12 blade, og lavet mine 2 luftmasker her. Og så skal vi bare fæstne til den første uafsluttede dobbelt stangmaske, som jo i virkeligheden er 3 luftmasker. Det ligger der. Nogle gange kommer jeg til at gøre det i nummer 3, eller måske lige en længere oppe. Det har ikke den store betydning. Men sådan, det øverste V, du ser her, det stikker vi i nålen ind. Fanger garnet og trækker det
trækker det igennem, og trækker det igennem den nål, du allerede på. Det hedder en kædemaske. Ja, og så kan vi sådan set klippe garnet og trække det igennem. Nu skal vi til at hækle den gule firkant rundt om blomsten, og i første omgang den inderste firkant, som går herinde. Og den er lidt anderledes end de andre, fordi i den skal vi have nogle længere masker i hjørnerne, for at omdanne den her runde form til en firkantet form. Og når vi begynder lige lidt, så begynder vi på en af de lige sider. Vi begynder ikke et hjørne, men det er lige meget, hvorhen på blomsten du begynder. Det er bare det, vi starter med at hækle. Du kan egentlig starte hvor som helst, men for ikke lige at skulle tage sig af de der snore lige nu, så synes jeg bare, at vi starter et andet sted. Lad os bare sige her. Så du stikker din nål ind, og fanger det gule garn, som vi skal til at bruge. Trækker det igennem. Og i virkeligheden så skal der være stangmasker, 3 stangmasker inde i den her bue nu. Men ligesom på de andre runder, så starter vi med at lave en erstatningsmaske. Og det bliver som sædvanligt nogle luftmasker. Vi skal bruge 3. 1, 2, 3. Det tæller som den første stangmaske. Og så laver vi 2 yderligere rigtige stangmasker i det samme hul, eller den samme bue her. Så vi slår en enkelt gang om nålen, stikker den ind, fanger garnet og trækker det ud. Og så slår vi garnet rundt om nålen og fører igennem 1, 2 buer, og garnet rundt om nålen igennem 1, 2. Det gør vi igen. Nu har vi det, der svarer til 3 stangmasker i den her åbning. Det skal vi også lave den næste. Fuldstændig med til. Vi slår om, stikker ind, fanger garnet og fører det ud. Slår om og fører det igennem 2 løkker. Slår om og fører det igennem 2 løkker. Garnet om, ind i buen, fanger garnet og fører det ud. Slå om og igennem 2 løkker. Slå om og igennem 2 løkker. Fang garnet ind i buen. Og garnet om, ind i buen og fang garnet. Rundt om nålen, gennem 2 løkker. Nålen gennem 2 løkker. Nu har vi lavet 2 felter, som altså kommer til at være de her 2 felter på en lige side i firkanten. Så nu skal vi til at lave et hjørne. Der hækker man i et hul eller i en bue her. Først 3 dobbelt stangmasker, så 2 luftmasker, som laver denne her åbning, og så 3 dobbelt stangmasker mere. Så i den næste her, som sagt, skal vi lave dobbelt stangmasker, og den her gang er de rigtige og afsluttede. Så vi fører garnet 2 gange rundt om nålen, og ind i buen, fanger garnet og fører det igennem. Og så slår vi om og fører igennem 1, 2 løkker. Slår om og fører det igennem 1, 2 løkker. Og så til forskel fra de uafsluttede, så gør vi det endnu en gang. Slår om, fører igennem 1, 2 løkker. Så du kan godt se, at sådan en dobbelt stangmaske, den bliver længere end en almindelig stangmaske. Og det skal vi bruge for at lave hjørnet. Gør vi igen. 2 gange rundt om nålen, ind i buen, fang garnet, før det ud. Garn rundt om nålen, igennem 1, 2 løkker. Rundt om nålen, igennem 1, 2 løkker. Rundt om nålen, og igennem 1, 2 løkker. En gang til. Nu har vi lavet
3 dobbelte stangmasker, og så laver vi 2 luftmasker, for at der bliver sådan et lille hul på hjørnet. 1, 2. Og så laver vi i den samme bue 3 dobbelte stangmasker mere. Så 2 gange rundt om, ind, fang garnet, ud, slå om, gennem 2 buer, lykker, slå om, gennem 2 lykker, slå om, gennem 2 lykker. Dem skal vi lave 2 mere af. Nu har vi ligesom nået den første lige side, og så det første hjørne heroppe. Så nu laver vi igen en lige side, det vil sige, her skal der være 3 stangmasker, og der skal der være 3 stangmasker. Det er jo som bekendt en almindelig stangmaske, kun 1 gang rundt om nålen. Ind, fang garnet, ud, slå om igennem 2 lykker, slå om igennem 2 lykker. Fuldstændig ligesom før. Det var et felt, nu gør vi det næste. Så lavede vi så noget forkert der. Sådan. Det var endnu en lige side. Nu skal vi lave et hjørne igen. Og når jeg har vist det, så laver jeg resten og møder dig henne ved slutningen. Men vi viser lige et til hjørnet, så nu skal vi til at lave vores dobbelte stangmasker igen. 2 gange rundt om. Ind. Fang garnet ud. Slå nålen igennem 2. Slå nålen og igennem 2. Slå nålen om og igennem 2. Lav 2 mere af dem nu. Og så 2 luftmasker. 2. Og igen 3 dobbelte stangmasker. Nu har vi en lige side, et hjørne, en lige side og et hjørne. Og du fortsætter og laver en lige side, et hjørne, en lige side og et hjørne, og så mødes vi her. Nu har jeg hæklet hele vejen rundt, og så skal vi bare lukke det her sted. Og det gør vi igen ligesom før med en såkaldt kædemaske. Så den øverste af buerne herover, der stikker vi nålen ind, fanger garnet og trækker det igennem, og trækker det igennem den lykke, vi har på nålen i forvejen. Så er der lukket. Og denne gang skal vi ikke klippe garnet, fordi vi skal fortsætte med det gule. Men jeg synes, det bliver pænest, hvis vi får lige, at det ikke altid bliver det samme sted, man begynder en ny omgang, at så bruger vi fastmasker til at komme hen til den næste bue. Og det ser sådan her ud. Lige nu har vi fæstnet der med en kædemaske. Og så kan du se det næste hul der. Der stikker vi nålen ind, fanger garnet og fører det ud. Og fører det igennem. Og det samme gør vi i den næste bue, som faktisk er den, der skal hækles i.
og føre det igennem. Så er vi ligesom klar til i den her bue at fortsætte næste omgang. Nu hvor vi har etableret den her gule firkant rundt om blomsten, skal firkanten egentlig bare gøres større, så den kommer til at ligne den anden her. Og vi er jo kommet herhen til, og i den næste runde, så skal vi i alle buer lave 3 stangmasker, og så en luftmaske, før vi går videre til den næste bue. Ude på hjørnerne skal man lave 3 stangmasker, 2 luftmasker og 3 stangmasker. Ja, som sagt, 3 stangmasker, men i den allerførste, ligesom i de andre omgange, så laver vi en erstatningsmaske. Så vi skal lave 3 luftmasker her. 1, 2, 3. Og så laver vi så 2 rigtige stangmasker. Og her, den her gang kan det se lidt ud som om der er et stort hul her. Vi skal ned og fange den store bue, altså den nederste hernede. Det viser jeg. Så stangmaske, der skal vi jo bare have garnet en gang rundt om. Og så stikke nålen ned i det nederste store hul dernede. Fange garnet, før det igennem. Og så slå om igennem 2 løkker. Slå om igennem 2 løkker. Gør det igen. Det var 3 stangmasker, så laver vi en luftmaske. Så er vi parat til at fortsætte i den næste. Og igen, her kan du også se, det ser lidt ud som om der er også et lille hul for oven. Men det er altså det store hul, vi skal fange. Nogle steder vil du ikke se det så tydeligt. Det kommer lidt an på, hvor løst man har lavet sine masker. Så vi slår om, stikker ind, fanger, trækker ud, slår om, igennem 2 løkker, slår om, igennem 2 løkker. Det gør vi 2 gange mere. Godt. Nu er vi nået herud til et hjørne, og derfor så skal vi først lige starte med at lave en luftmaske. Det gør vi altid mellem de forskellige buer her. Og så herude skal vi til at lave igen 3 stangmasker. Det laver jeg lige hurtigt. Sådan. Så laver vi 2 luftmasker for at lave sådan en hjørnebue. Og 3 stangmasker igen i den samme bue. Nu har vi lavet hjørnet. Så laver vi en luftmaske, så vi er klar til at gå videre i den næste bue, hvor vi bare skal lave helt almindelige 3 gange stangmasker. Nu kan du se, at firkanten begynder at forme sig. Og du fortsætter bare rundt. Så her skal der også være 3 stangmasker. Her skal der være 3 stangmasker. Og her igen et hjørne med 3 stangmasker, 2 luftmasker, 3 stangmasker. Sådan fortsætter vi hele vejen rundt. Lige side i hjørne, lige side i hjørne, lige side i hjørne. Og så mødes vi igen herover. Men glem ikke, at der skal være en luftmaske mellem hver bue. Så hver gang du lavede 3 stangmasker, så laver du lige en luftmaske. Så har jeg hæklet hele vejen rundt den første firkant, og ligesom før, fæstner vi den sidste maske her til den første. Og det gør vi på samme måde som før. Vi finder det der øverste V, og stikker nålen ind, fanger garnet og trækker det igennem, og trækker det også igennem den lykke, vi har på nålen. Og ligesom før, synes jeg, det bliver pænest, hvis vi ikke fortsætter med at lave en ny omgang det samme sted,
Så derfor så laver vi lige sådan et par masker hen til det næste. Det vil sige, at vi tager et hul der. Der stikker vi lige nålen ind og fanger garnet. Og fører igennem. Og det samme gør vi i den store bue. Og så fortsætter vi ellers bare her. Så vi starter med, som altid, en erstatningsmaske. 1, 2, 3 luftmasker. Og så 2 stangmasker. Og en luftmaske. Og så fortsætter du ellers fuldstændig som på forrige omgang. Med 3 stangmasker og en luftmaske imellem hver. Og ude på hjørnerne 3 stangmasker, 2 luftmasker, 3 stangmasker. Vi mødes herhen. Nu har jeg hæklet hele vejen rundt. Og det sidste vi skal gøre er at fæstne de her 2 masker til hinanden. Så ligesom i de andre runder tager vi det øverste V, vi kan se der. Hvis jeg kan fange det. Den driller lidt. Der går den. Fører garnet igennem. Og igennem den lykke jeg allerede havde på nålen. Og så klipper vi garnet, så man kan hæfte lidt. Og fordi det er den aller sidste, så kan man lige lave en ekstra sikring. Så i stedet for bare at hive den ud sådan her, så slår vi lige garnet og nålen den sidste gang og hiver den igennem lykken. Det giver sådan en lille bitte knude, som vi normalt prøver at undgå, men når man nu skal lave en masse lapper til et større projekt, hvor der kommer kant på, så kommer man ikke til at se den mulighed. Så er der selvfølgelig nogle snore, der skal hæftes, men udover det er den færdig. Ligesom den anden.